Har vi den retretning fremad? Bruger vi også den her? Jeg hedder Søren Olesen, og jeg er uddannelsesofficer på det, der hedder Hjemmeværnsdistrikt Vendsyssel i Danmark. Vi er heroppe for at lave en udveksling med det norske hjemmeværn i vores venskabsdistrikt Agder, som jo nu er blevet lagt sammen til et lidt større distrikt, som jeg må indrømme, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Det er en tradition, vi har haft i mange år, og vi er glade for at kunne komme herop og deltage i deres vinterøvelse med deres unge hjemmeværn, fordi det er også en oplevelse for vores unge mennesker at komme med op og prøve noget ganske andet, end de er vant til i Danmark. Vi er jo ikke så vant til vinter i Danmark. I år har det jo sjovt nok været sådan, at her har I haft den mildeste vinter længe. I Danmark har vi haft den hårdeste vinter længe, så faktisk så har vi haft mere brug for vintertræning i år, end I har åbenbart. Men det er en anderledes oplevelse at komme herop og prøve det, fordi I har nogle erfaringer, som vi får overført til os, som vi så kan bruge i det omfang, vi får brug for det, når vi laver vores aktiviteter. Jamen. Ja, det gør vi. Specielt det lille forløb omkring førstehjælp og nødhytter og så videre, som vi får undervisning i her. Det er noget, vi kan overføre til, når vi laver aktiviteter derhjemme. Fordi det kan godt være, at det ikke er helt så ekstremt i Danmark, som det er heroppe. Men stadigvæk så får man jo noget information, man får noget viden, man prøver det på egen krop, så man ved, hvordan man reagerer. Så når vi kommer hjem, så forebygger man næpper sin... Altså man opholder kampkraften bedre. I år er det ikke hjemmeværnsungdom, vi har med. Nej, det er... I Danmark har vi kun ét hjemmeværn. I Danmark bliver man optaget fra, eller kan man blive optaget i hjemmeværn fra man er 18 år, og så indtil man ikke har lyst længere. Men vi har kun ét hjemmeværn, og det er, vi forsøger så dem, vi tager med herop, i og med at vi skal op og besøge ungdomshjemmeværn, og tage de lidt yngre med herop, sådan at aldersforskellen ikke er så stor. Men det er også, det er jo en... Det er ikke en strabastur, men der er jo en fysisk udfordring i at gå op ad et fjeld også. Så derfor så er det også dem, der skal være lidt friskere, som kommer med herop. Desværre har vi jo ikke så meget fjeld i Danmark. Vi arbejder på at få importeret nogen heropfra, men der går nok lidt tid med det. Til gengæld laver vi jo så en udveksling, hvor det norske hjemmeværn, vores distrikt, kommer til Danmark og deltager i en af vores øvelser og får lov til at prøve, hvordan det så er at være hjemmeværn i Danmark, med hvad det hører til. Ja. Og det foregår som regel på en lille ø, der hedder Læsø. Og det er en ret anderledes oplevelse, når man er vant til at gå i fjeld, fordi Læsø er meget, meget flad. Ja, højdepunktet vil jeg jo sige, jeg tror det er kammeratskabet med det norske hjemmeværn. Det er at lære nogle andre at kende, der gør ting på en meget anderledes måde. Men at få nogle kammerater, hvor man stadigvæk har nogle ting til fælles, og så kunne udveksle erfaringer med hinanden. Det tror jeg, at det er som regel det, de unge mennesker kommer hjem og siger, at det var bare sjov, og sprogforskellene, og altså det at hjælpe hinanden på den nemmeste måde. Sprogforvirringen er, det er som regel i starten af turen, det er et stort problem, men det går ret hurtigt, og så lærer vi sådan lidt, hvordan vi leder hinanden taler. Hvad var det sådan mærkeligste? Ja, vi har jo, i Danmark er det at knæppe telt, det er jo for eksempel noget helt, helt andet, end det er i Norge. Og nordmændene og danskerne har jo forskellige ord. Vi diskuterer jo lige ordet rar, for eksempel, der i Danmark betyder en sød person, en dejlig person, hvor det jo betyder noget helt andet end over. Og ja, det må man jo selv ikke sige på fjernsyn.